Mine damer og herrer, jeg vil gerne have lov til at præsentere i det blå hjørne. The Dragon, kælenavn i Canada, Diana Dutra. Hun er fra Canada, hun er 31 år gammel, og hun vejer 62,5 kilo. Diana Dutra bokser i aften sin 8. kamp som professionel. Så giv en hånd, kære venner, fra Canada, The Dragon, Diana Dutra. Og i det røde hjørne, Helga Risoy er 29 år gammel, og endnu en gang vil jeg tillade mig at være en lille smule uforskammet. Man taler normalt ikke om en dames vægt, men Helga vejer kun 63 kilo. Hun har indtil i aften bokset 12 professionelle kampe, med én uafgjort og kun to nederlag, og altså 9 sejre. Fra Norge, Snowcat, Helga Risoy! Tre omgange tilbage. Så vi er på vej ind i 8. ind i den sidste fase af VM-kampen. Weltervægt. Og Diane Dutra, kanadiske pige i sort. Marchere, Helga Risoy, Snowcat i hvidt. Den ene i hvidt, heltens tøj, den anden i sort, skurken. Og det ser ud som om skurken er ved at få fat i helten. Ja, jeg tror altså, at hun har brug for Sankt Jørgen nu. Helga. Så skete der noget med hånden. Forstuelse af en tommelfinger. Et eller andet med Helga. Skidt med det. Skidt med det. Jeg bliver ved, siger hun. Ja. Seje piger. Bevæger sig generelt godt. Undviger godt. Kan altså en masse boksning, de to damer, Ove. Det må jeg sige. Ja, nu går de virkelig ind der, for Helga prøvede også på at virkelig få sin højere effekt. Som man jo også kan se, hun har haft. Diane Dutra, pardon, før kampen spurgt, om kvinder føler smerte, der er en anderledes end mænd. Og så sagde hun, smerte er smerte. I øvrigt tror jeg, at kvinders smertetærskel er højere end mænds. Det kan da godt være. Ja. Hun viser i hvert tilfælde, det gør kanadierne ikke, at hun føler nogen smerte nu. Selvom hun har voldsomt næseblod. Der bliver altså både givet og taget i den her slow motion sekvens. Niende omgang, round 9. Niende omgang, vi er på vej ind i de sidste to runder. Jeg tror, vi får en afgørelse point. Og det handler om verdensmesterskabet i weltervægt, men Ove, det handler om meget mere. Det handler om to piger, der gerne vil overbevise alle vi masochistiske, han er sagt mandsjuvenistiske herrer, om at her er terræn kvinderne igen fra Europa. Ja, og vi må sige i hvert fald med hensyn til deres boksekunde, så har de jo gjort vores skepsis til skamme. Og den er helt sund og helt god. Det er ikke på det plan, man kan føle nogen modstand mod pigeboksen. Nej, så handler det... Helt nede i bunden af det hele handler det vel til sidst kun om æstetik, Ove.
er følelse, ikke? Fordi hvor er æstetikken henne, når to mænd slår hinanden til blods? Korrekt. Det, det er vel i grunden følelse, ikke? Det svage køn, og den holder vist ikke mere. Men da Helga har problemer med sin hånd, jeg tror, hun har en forstuvet hånd, og den bliver nok ikke ved med at gå, fordi nu har hun to gange med held for Jesse Andreasen til at give hende en pause der, men rent faktisk gav hende stop. Jeg tror altså, det kunne ende med, at den bliver stoppet, fordi hun ikke kan bruge den ene hånd. Så reagerer Helga temmelig, hvad er det for noget pjat, der tæller over mig? Men hun bliver altså omgående ramt igen, når vi så indrømme. Jeg må også indrømme, det ville næsten blive synd, at den skulle stoppes før tid, så godt som de to har fejlet her. De har i hvert fald, Ove, gjort glimrende reklame for begrebet kvindeboksning. Vi får igen en slow motion sekvens, hvor Jesse Andresen tillader sig som mand at mene, at Helga er ramt, og det reagerer den norske hjemme ganske kraftigt på. Nå, men selvfølgelig, det er jo også kamplæren, der skal afgøre. Det er hans skøn, der gælder, ikke? Fordi man kan jo ikke forvente, at en bokser anden nu er en mand eller kvinde selv kan afgøre, om man er ramt. Helga Risoy debuterede med kvindeboksningen i Vegas i 93. Og samme år skrev hun også bokshistorie, da hun var med ved det første kvindelige boksestævne i Mexico. Og nu her. VM fight for kvinder. 10. omgang. Og det handler om VM-titlen, men Ove, det handler også om respekt. Og den har de hentet. Den har de hentet. Der er ingen tvivl om den sag. Vi har set. Det boksemæssige, det er i orden. Vi har set meget elegant boksning, og nu ser vi altså også et vildkatte opgør her mod slutningen. Ja, for Helga prøver på at få sin højre hånd ind. Hun er jo ikke nogen novice. Hun er godt klar over, at hun er bagud på point. Men der er et eller andet, der er galt med hendes hånd, fordi jeg kan se, når hun har ramt med, så trækker hun. Det går altså, det går af, så jeg tror, hun har bestyret hånden. Og alligevel, ikke noget pyveri bliver derinde, bruger sin højre. Der er ikke plads til pyveri der, men så er det altså ud. Det har hun ikke set. Den går ud, den højre, men alligevel. Jamen, det sidste er tilbage, ja, at hun er så slut på benen, ikke? Altså, hvis ikke det misforstås, så vil jeg sige, at de har vist både mod og mandshjerte. mod og kvindehjerte. Mod. Ja, vi må også til at lave klichéerne om Ove. Ja. En flot højre. Flot højre, Helga. Og hvis hun har ramt noget før med det der, så kunne hun måske have vendt kampen. Fordi det er faktisk første gang, vi har set, set Kanadien virkelig være rystet. Den muskulse Dragon, Diana Dutra. Nu ser vi noget helt nyt. Nu ser vi, at Dutra prøver at holde, og hun er godt tilfreds med at stå og få sig en lille pause. Men nok for sent for Helga til at få titlen med hjem til Norge. Og en ny champ med en helt speciel make-up i ansigtet. Og Helga hilser ud til hende. Hun er klar over, hvad klokken er slået. Og det kan godt være, Ove, at der i morgen ved make-up-uret hos Diana Dutra bliver brug for lidt ekstra af det, kvinderne smører i ansigtet for at komme til at se godt ud igen. Men Ove, først og fremmest, og der ser vi den højre. Forstuet.
venstre, så skal vi lige have hår til at sidde ordentligt. Det feminine glemmer vi ikke nu. Ej, heldigvis. Og i ringen formanden for det kvindelige forbund. Med mesterskabsbæltet og generalsekretæren for det danske professionelle bokseforbund, Leif Berner Hansen med laurbærkransen, som vinderen skal have. Og her i nærbilledet, den nye champ. Skrammer, buler, pænt, og noget, der ligner begyndelsen til et kraftigt sæver i det venstre. Men et ja, lykkeligt det er, smil. Det er anset på et fighter. Det er ikke forkert af det. Og Ove, vi har lige fået samlet pigerne sammen. Vi må erkende, at de har fået respekt. Og jeg har fået samlet dommersedlerne sammen. Knud Jensen voterer 98, 94, 98, 94. Svend Erik Knudsen voterer 98, 93, 98, 93. Og Søren Saugmann voterer 99, 90, 99, 90. Og alle til fordel for the new champ, Diana Dutra! En korrekt afgørelse. Ny verdensmester, den kanadiske fighter, sloggeren, slagmaskinen, Diana the Dragon Dutra. Og vi har præsidenten for WIBF, Barbara Patrick, med bæltet. Og vi har en meget glad Diana Dutra stående i ringens midte. Og med billedet af den nye champ for kvinder her, Diana Dutra, siger Ove Ovesen og Kurt Thybo godnat. Tak her fra cirkusbygningen i København, hvor vi blandt meget fornem boksning nåede at få enorm respekt for kvinder. Også i ringen.